Det ser. Slap dog af, Bobo. Det var savl. Kommer han lige op. Jeg har lavet en båd. Et båd. Et båd. Au. Nej, Malene. Hvad kaldte du mig? Far. Det er den her i dag. Det er sjovt. Bobo, nej. Den er så slimet, at jeg ikke kan kaste med den. Må du kaste? Ja. Ej, den glimrer helt. Prøv lige at se. Prøv lige at se det der. Far, prøv lige at se det. Ej.